Hej, mit navn er Jakob, og i dag vil jeg gennemgå opgaven japansk postkort. Okay, jeg har lavet et lille eksempel på, hvordan et japansk postkort kunne se ud, og nu vil jeg gå igennem trin for trin på, hvordan jeg har lavet det her postkort. Så det første, vi gerne vil have, det er 3 billeder. Et mønster, som vi har her. En baggrund, som vi har her. Og et japansk tegn, som vi har her. Jeg vil rigtig gerne have, at vi bruger en baggrund, som der simulerer selve Japan. Mønstret behøver ikke. Det kan være hvilken som helst mønster. Men dette tegn, det er en lille smule for småt til, hvad jeg rigtig gerne vil have. Så jeg går ind her, og så har vi en masse muligheder for, hvordan vi kan få en størrelse. Så jeg går ind og gemmer den her, hvilket jeg allerede har gjort. Og det er jo så ikke altid, at du har så en bred mulighed for at kunne vælge ting. Som for eksempel her, der har du kun én størrelse. Så der bliver vi nødt til sådan set bare at klare os med, hvad vi har. Okay, vi går så ind i Photoshop igen. Finder vores billeder. På en Mac, der trækker du billederne ned på selve Photoshop-ikonet og giver slip. Nu sidder jeg på Windows, så jeg bliver nødt til at trække dem herop og sige OK til det her. Okay, lad os lige få vores sidste tegn ind. Sådan. Okay, jeg kan rigtig godt lide det her billede af en speciel grund. Og det er simpelthen, at det er et vektorbillede. Hvilket betyder, at billedet er blevet fritlagt. Så alt det her, det er transparent. Du vil slet ikke kunne se det, når du putter det oven på et andet billede. I andre tilfælde, så vil du få et tegn, som der har en hvid baggrund. Hvilket vil se forfærdeligt ud, når vi trækker den herhen og siger, nej, det... Nå, okay. Vi kan se det hvide på det. That sucks. Så det jeg vil gøre, det er, at jeg vil selecte ladet, eller billedet. Gå op i select, gå ind i color range. Så får vi den her lille menu op, hvor at vi kan bruge select toolet til at selecte, hvad vi rigtig gerne vil have. Eller vi kan bruge deselect toolet til at selecte, hvad vi ikke vil have. Du kan også trykke på den her. Jeg gør det så bare ikke. Du kan også regulere selve fuldness ned på, hvor meget af den color range skal tage af det, som du har selected. Men jeg tror bare, jeg holder mig på 100. Jeg kan også inverte det og sige, jamen jeg vil godt have det udenom, og ikke det indenom. Men i det her tilfælde vil vi godt have tegnet, så vi går hen og trykker OK, og så kan du se, at den har lavet en stiplet linje hele vejen rundt om. Nogle gange dog, der laver den ikke en perfekt stiplet linje og tager noget mere med, eller måske har den cuttet noget af. Så derfor kan du gå ind i Quick Selection Tool. Du kan bruge selve plusset til at selecte, som du kan se, jeg har gjort her. Eller du kan bruge toolen til at deselecte, når du har fået for meget. Så vi går lige hen og deselecter det her. Okay. Jeg har gjort det så en gang for meget. Sådan der. Jeg gik så lige et trin tilbage i historien, fordi jeg gjorde noget forkert. Det er også en rigtig nyttig en at have faktisk. På grund af, der kan jeg se alt din historik herinde. Og der kan du se, at jeg har selection tool her. Og så har jeg min color range her, som jeg rigtig gerne vil have. Okay. Nu hvor vi har selected den, så går vi herned og laver en maske. Det vil så gøre, at vi har selve billedet og en maske af billedet. Som du kan se på selve tegnet, så er der kommet en masse små hak i selve billedet. Det ser ikke særlig godt ud. Så vi går hen, selecter billedet, går op i color range igen, selecter, den tager jeg, tingene igen, går hen på masken, vi tager vores brush, vend den og går hen og tryk på den,
eller ved at trykke B. Okay, du kan så gå herop og ændre størrelsen på selve brushen, men jeg tror jeg holder min her omkring 52. Jeg vil så gå hen og tegne med hvid. Den eneste grund til at jeg tegner med hvid er, at det reparerer selve billedet. Så vi går hen og farver hele billedet med hvid. Skønt, ikke? Sidder bare her, markerer alt sammen med hvid, og du kan se, at der er allerede forbedrelse på det. Hvis jeg brugte sort i stedet for, så vil det få det til at forsvinde, og det vil vi ikke have. Måden, at jeg lige valgte de forskellige ting på, var, at jeg trykkede på X for at skifte her. I tilfælde af, at du for eksempel har en farve her, som eksempel her, ikke? Du har en farve, som du ikke gider at have hernede. Du vil gerne have din default farve tilbage, hvilket er hvid og sort. Så trykker du bare på D, og de farver burde komme tilbage hernede. Okay, nu hvor vi har fået blendet masken lidt her og gjort den i fin stand, så kan vi se, der er altså stadig noget, som vi ikke rigtig vil have her. Så derfor så er vi så nu gået ind på selve billedet. Og nu maler jeg med sort, eller den farve, som du godt vil have det i. Du kan enten gå hen og selecte farven i selve color, som jeg så har lagt som et lag her. Eller du kan gå hen på billedet, eller et andet billede. Hold alt nede, mens du har brush toolet, og du vil få det her lille ikon. Det vil gøre, at når du venstre klikker, så vil du få den her op. Så kan du gå hen, vælge en farve, og det vil så blive sat herned som din primære farve, og det er den du så vil bruge. Så nu vil jeg gå hen og gøre nøjagtigt det samme, bare på selve billedet, male på her, og så få bare en lille smule bedre kvalitet. Der er så altid noget, som du ikke vil kunne gøre fuldstændigt, for eksempel her. Det her kan jeg ikke gøre så meget ved. Men vores billede er sådan set klar. Og bare så du ved det, grunden til at jeg brugte color range igen og selected det, var at hvis du nu havde noget rundt om, du ikke ville have blevet farvet, så kunne du selecte det her igen. Og så vil du kunne farve lige så tosset du vil, så længe det kun er det her, der er selected. Hvis du inverter det, så kan du farve alt udenom på nær det, du ikke har selected, hvilket er en meget nyttig tool. Men nu sidder jeg så her. Jeg kan ikke rigtig gøre noget, fordi jeg stadig har den her selection på. Så det jeg gør, er at gå hen og trykke Ctrl D, eller på jeres tastatur Command D. Command-knappen er CMD, hvilket er på Mac-tastaturet. Okay. Nu har vi så deselected selve billedet her. Så nu kan vi tage den her ind på billedet. Det er OK her, og så vil vi ikke kunne se det hvide på, hvilket er super duper. Men jeg har jo så bare lige det, at den her er allerede vektor, så det er super. Okay, jeg har så en lille irriterende ting hernede, hvilket er peace. Jeg gider ikke at have, at peace er hernede. Så jeg går op, selecter crop toolet, og så går jeg herned og trækker den her. Jeg giver slip her, fordi det er det her, jeg rigtig gerne vil have den cutter. Trykker enter, og så har vi fået cuttet piece væk. Okay. Jeg vil så rigtig gerne have en bestemt størrelse på det her billede. Så jeg går op i filer, trykker ny. Vi giver den et navn som for eksempel postkort. Jeg gider ikke at have den her specifikke størrelse.
Jeg vil rigtig gerne have det Pixel Store. Så jeg går hen, selekter det her. Skriver min størrelse ind, jeg rigtig gerne vil have. I skriver den størrelse ind, som I har fået besked på. Og så skriver jeg bare lige det sidste ting ind her. Jeg vil rigtig gerne have, at det er præcis sådan her, mit billede kommer til at se ud. Jeg har så valgt transparent, fordi jeg behøver ikke selve billedet, som jeg laver nu. Jeg skal bare bruge det til at få en størrelse. Så jeg går hen og trykker OK. Jeg vil så også godt lige have trukket det den her vej, så jeg går op og holder left mouse button, eller venstre museknap inden. Og så har vi fået trækket den herhen. Okay, så det vi gør nu, det er at vi tager vores baggrundsbillede. Hvis det er låst, så trykker du bare på låsen. Voila! Hvis du godt vil have det låst igen, så kan du enten vælge at sige, jeg gider ikke have, at det her bliver bevæget fra dens nuværende position, trykker her. Jeg vil heller ikke have, at jeg vil kunne farve på det, så jeg trykker her. Jeg vil ikke have, at den vil kunne blive gjort noget som helst med, så jeg trykker her. Men lige nu, så vil jeg rigtig gerne flytte den, så der sådan. Så holder vi venstre museknap inde på billedet. Trækker billedet op på fanen her, vi rigtig gerne vil have. Går ned og giver slip. Så kommer den op med noget i den her stil, og vi trykker bare ja. Okay, du kan så allerede se, at det her billede, det er meget for stort til 1000 x 1000 pixels. Så derfor går jeg hen, holder Ctrl T eller Command T ind og får selected det. Men jeg kan så ikke rigtig se selve outlinen, så jeg går hen og trækker, og voila, så har vi den her. Måden du trækker billedet på, uden at ødelægge størrelseforholdet, er, du går herop i en af hjørnerne, holder shift inden, og trækker den ned. Det gør du så indtil at den billede er den størrelse, du godt vil have. Men der er også den gang, hvor at jeg ikke vil have den i en specifik størrelse, og jeg bare godt vil have, at det er der. Så jeg kan bare hen, lad være med at holde shift ind, og så siger jeg, jamen vi trækker det der her op, og siger, vi godt vil have det her. Okay, så nu har vi så fået billedet ind. For at få det her væk, så trykker du enter for at sige OK til det. Jeg vil så også trække de andre billeder ind og justere dem. Det behøver I så ikke at kigge på, så det er bare lige noget, jeg hurtigt gør. Okay, nu har jeg så fået bevæget alle billederne ind på selve arket. Men som du kan se, så kan jeg ikke rigtig se baggrundsbilledet. Og det er fordi, at tingene er i lag. Så det lag, som du har øverst oppe, er det du vil kunne se. Så hvis jeg trækker tegnet her, ned på laget her, så kunne vi lige pludselig ikke se det billede længere. Hvis vi trækker det op dog, kommer den tilbage. Der er en grund til, at selve laget her med mønstret ligger øverst. Og det er fordi, at på det japanske postkort, der vil vi rigtig gerne have mønstret som en slags vandmærke. Så derfor går vi herop, selekter billedet, går ind i opacity og giver den en tilfældig opacity. Vi kan også gå ind i fill og sige for eksempel 20. Og så har vi, vi kan lige pludselig se billedet igen. Det er super. Plus, at det går også ind over selve tegnet. Det behøver dog ikke at gøre, men det kan. I det her tilfælde, så vil jeg rigtig gerne have, at det gør. Og bare lige for at justere her, så vil jeg godt have, at mit tegn er placeret her. Okay, det her, det er basic, hvordan man laver postkortet. Dog, det ligner ikke det her.
Det er fordi, jeg har taget mig en lille smule tid, og jeg har gjort en lille smule magi for at få tingene til at blende lidt mere ind. Hvis du vil, så kan du følge de her næste trin, men det er kun, hvis du har lyst. Okay, det eneste jeg har gjort, hvilket er relativt simpelt, det jeg sådan set har gjort er, at jeg har gået ind, det her lille japanske tegn hernede, og valgt Solid Color. Så kan du se, at den laver et lag, hvor den har en solid farve. Det ser ikke så godt ud lige nu, men jeg vil gå hen og trykke ind koderne på de farver, jeg har valgt. Så vi har den gule her. Laver en nummer 2. Hvilket så vil være en rød. Og en nummer 3. Som så vil være en blå. Okay. Lige nu kan vi sådan set kun se farverne. Og bare lige for at demonstrere en ting. Hvis du trykker øjet her, så gør du tingen usynlig, og du kan ikke redigere på det. Hvilket er meget brugbart i mange tilfælde. Men jeg vil nu rigtig gerne have, at vi lige har synet på det. Så går vi op i opacity igen, som vi lige har lært. Ændrer det. Umiddelbart så blev det lige pludselig lille. Nå, men ændrer det til 50-20. Gå herned. Gør nøjagtigt det samme. Og åbenbart en orange farve. Så går vi herhen. Nøjagtigt det samme. 50 og 20. Okay, det er sådan set det. Det har gjort, at jeg har fået en lille bitte smule effekt på, hvordan mit billede kan se ud. I stedet for, at det bare er sådan bart, som du kan se her. Det ser okay ud, men det kan sagtens blive gjort mere ved. Hvis jeg tager den gule på, så kan vi se, at det bliver sådan en lille smule oplyst. Hvis vi tager den røde på, så tænker man, det er måske begyndt at blive aften eller noget af den stil. Hvis vi tager den blå på, så gør den lidt mere harmonisk og fin. Kan du også blande den og få en smule lilla, eller noget grønt, eller få noget orange. Du kan også bare have dem alle 3 på og sige, det her det ser rigtig fedt ud. Det var sådan set det. Så jeg håber du lærte hvordan du kunne gøre det. Håber du har fået et rigtig fint postkort. Og håber at du bliver meget bedre til Photoshop. Farvel!